Hej, jeg vil nu lige kort vise, hvordan I skal bruge det her program Logger Pro. Det første vi skal gøre, det er at få fat i vores video, og det gør vi herinde under Insert, og så skal vi ned under Movie, og her skal vi finde den video, vi gerne vil lave målinger på. Vi tager lige som eksempel den her køkkenrulle, og den kommer nu frem her. Så kan jeg lige trykke play for at se videoen. Og som I kan se, har jeg filmet en køkkenrulle, der falder ned fra et bord. Det er så meningen, at vi vil prøve at få nogle data ud af den her køkkenrulle, der falder ned fra et bord. Hernede i højre hjørne, der er lige sådan en knap, vi trykker på. Der får nogle forskellige muligheder frem. Den øverste her, den kan vi bruge til at markere, hvor køkkenrullen er til forskellige tidspunkter i filmen. Så nu spoler jeg lige filmen tilbage, og trykker play og kommer frem til det sted, hvor jeg vil begynde at måle. Det var lige lidt for langt, så vi tager den lige stille og roligt. Jeg skal hen til det sted, hvor at køkkenrullen begynder at falde ned. Cirka her. Jeg vil gerne lave den måling, hvor køkkenrullen falder gennem luften. Det er vi cirka her. Vi starter der. Godt. Så sætter jeg på et bestemt sted, det samme sted på køkkenrullen, vi tager her, sætter en prik, og så spoler filmen automatisk et frame videre. Og det er på den måde, den måler tiden. Det vil altså sige, for hver frame, der går, er køkkenrullen kommet lidt videre gennem luften. Så sætter jeg en prik mere her. I kan se, nu har køkkenrullen fået fart på. Sætter en prik her og her. Her. Og sådan cirka. Ja, det kan godt være lidt svært at lave helt præcist. Godt, så skal jeg lige have angivet, hvad længden egentlig er af det stykke her, så jeg kan få de rigtige mål på. Og det gør man ved den her knap, og så trykker jeg lige og holder nede, og sådan en målepind her, jeg siger, at nu er det her sådan lidt på sjus, men det her, det skal I selvfølgelig ikke gøre. Jeg kan give den her længde, den er 1 meter. Jeg kunne også skrive, at den var 2 meter, men det her det er cirka 1 meter på min video. Så trykker jeg lige OK. Godt. Så inde bag den her video her, der har jeg nu faktisk et Excel-ark, man kun lige kan se noget af, men jeg kan lige trække helt op til venstre her, så har vi tiden her, og I kan se, jeg starter cirka 5 sekunder inde i filmen, og det her det er som mål i sekunder, så kan I se, der er gået knap 0,3 sekund. Tog det for køkkenrullen og falde ned igennem luften, men jeg kopierer lige de data her over i Excel, fordi at vi vil hellere bruge Excel. Man kan også gøre det her i Logger Pro, men I kender jo Excel, så lad os bare gøre det der. Så sætter jeg altså lige min tid, det er altså min x-akse ind her, så nogle forskellige data her, så skal jeg jo have de målinger, der passer til forskellige tider herovre i B-søjlen, så der skal jeg lige tilbage til Logger Pro. Og der er forskellige muligheder. Den der hedder X her, det er bevægelsen i vandret retning. Den er vi ikke så interesseret i. Men vi skal have fat i Y sammen med bevægelsen i lodret retning. Det vil altså sige faldet nedad. Dem kopierer jeg lige ved Ctrl C, efter jeg har markeret dem. Så kan vi se, der var 6 målinger der. Skal jeg Excel. Passer ikke helt med mine tekstmålinger her, der er jo kun 5, men må ikke jeg mangler den sidste over fra Logger Pro. Ja. Jo, det var 5,3. Det var den der ikke var med. Ja, nu sætter jeg lige her. Sådan der. Nu har jeg altså til tiden 5 sekunder, 005. Der er vi på 1 meter, 0,04. Og
lille smule tid efter, der er køkkenruden så faldet ned til det her, og det kan altså danne de her punkter her, de danner nogle koordinatsæt. Dem kan jeg plotte ind i et punktdiagram. Det vælger jeg her. Sådan der. Og så kan I se her, tiden ud af x-aksen, afstanden op ad y-aksen. Og som I kan se, så falder den jo nedad. Det kommer jo altid for en vej målepinden vælger, men vores vender altså sådan, at den altid vil have en negativ hældning hernede af. Så skal de prøve at lave en... Det vi egentlig gør nu, er det at lave regression på det her, så vi tilføjer en tendenslinje. Sådan her, og så vælger vi en polynomisk tilpasning. Og herover der skriver jeg 2, det vil sige, vi får en funktion, altså et polynomie i anden grad. Og jeg trykker lige hernede på vis ligning. Og så har jeg faktisk fået et andengradspolynom. Det er jo i virkeligheden en parabel, men I kunne lige se noget af den her. Den vil nok gå sådan her, hvis man tager den videre. Så det her, det er egentlig vores forskrift, som vi kan arbejde videre med i forhold til differentialkvotienterne.